Bare Lune her. Jeg håber, I har haft en rigtig dejlig weekend, og hvis du ser optagelsen af det her på et vilkårligt andet tidspunkt, så håber jeg bare, at du har haft en dejlig dag. Jeg er hoppet på i dag for at yde lidt support og være tilgængelig for Q&A's. Hvis der skulle være spørgsmål eller noget, så er det i dag, det sker. Hej, Birgitte. Velkommen til. Jeg kan lige gøre sådan her, fordi så kan man vinke. Kan du se det? Hej, og velkommen til. I dag er bare sådan lidt en Q&A, og så bare lidt ekstra, hvad skal man sige, inspiration eller motivation, som måske kan gavne i ugens tema med at finde den ideelle version af dig. Og jeg mener, at det var din, du har lige skrevet en kommentar her for nylig, og jeg har læst den. Jeg nåede at læse den. og det er nu lidt, altså det, som vi arbejder med i den her uge, det er jo sådan lidt, det er meget indadkigning. Og jeg tror, et eller andet sted, hvis man i mange år efterhånden, som jeg for eksempel, bare har fulgt strømmen og fulgt med i de mennesker og den omgangskreds, jeg har været i, og ligesom bare fulgt deres stil, altså, så kan det faktisk godt være lidt spændende at kigge ind og tænke over, hvad det egentlig er, jeg føler indvendigt, og hvad det er, jeg egentlig gerne vil have, der skal komme til udtryk. Så jeg har faktisk også siddet og skrevet notater på mine egne spørgsmål, og det er jo faktisk ret spændende. Jeg synes selv, at jeg er kommet godt afsted med det indtil videre, men der er noget vej endnu, før jeg har fået min garderobe. Altså, nu er jeg også selv i begyndelsen af selve udviklingen, men jeg er ved at sådan sætte mig fast på nogle ting. Og der vil jeg også gerne lige tilføje noget. Altså, når man finder en stil, jeg tror, at den kan ændre sig fra tid til anden, ligesom vi ændrer os hele tiden. Hvad er det nu, man plejer at sige? Der er kun én ting, der er sikkert, og det er forandring, ikke? Men jeg tror, det for mit vedkommende, der handler det simpelthen om at have det godt der, hvor jeg er nu. Og der kommer jeg også til at tænke på den kommentar, jeg læste i dag, om at der var sket nogle kropslige forandringer, og det har jeg også selv været ude for op til flere gange. Og jeg vil også indrømme, at altså, især i det her samfund, hvor det er, altså det er ikke sjovt at tage på, når man ikke har lyst til at tage på. Men jeg tror simpelthen, der er en vej ud af det, hvis man kan sige det på den måde. Altså, jeg har for nylig, der har jeg taget omkring 10 kilo på. Men jeg er så ved at tabe dem igen, og det har intet med en kur at gøre, eller diæt, eller noget som helst. Det hele, det er noget, jeg har arbejdet med herinde, og sådan lidt ubevidst. Det har slet ikke været tiltænkt, at jeg skulle tabe mig eller noget, fordi jeg simpelthen bare begynder at elske mig selv så meget. Og det er bare rigtig fedt, og jeg tror, det var et lidt sidespor, men jeg kender det godt nemlig. Jeg tror, det er der, jeg vil hen. Jeg kender det godt, det der med, at man tager på, og så har man bare mest af alt lyst til at gemme sig selv. Der tror jeg, at det kan være vigtigt og måske en god idé at begynde at kigge lidt indad. Et, hvis det er, at altså, man føler, at der sker nogle ting, sådan at man tyr til mad, eller ikke laver så meget og sådan nogle ting, så kunne det godt være, at man skulle sådan, tænke over, hvad det er, der kunne gøre, at man gør sådan. Men jeg tror, i mit tilfælde, det tror jeg slet ikke, jeg skal begynde at rådgive i eller noget, men i mit tilfælde, der er jeg simpelthen begyndt at fokusere på, hvad det er, der gør mig glad, og hvad det er, jeg godt kan lide at lave. Og hvad er det for et liv, jeg gerne vil have, og hvordan har jeg lyst til at stå op om morgenen, og hvad vil jeg gerne bruge min tid på af sådan gode ting og sager, hvilke mennesker vil jeg gerne se, og sådan generelt bare sådan putte så meget, mange gode ting ind i mit liv, og udvikle på mig selv, og sørge for at finde ud af nysgerrigt, hvad er det for nogle ting, der gør mig glad. Fordi jeg tror, når man begynder at fokusere på alle de ting, så ændrer man sig lidt en smule, ikke? Altså, så begynder man ligesom at slippe fokus fra, jeg har behov for at sådan spise, eller jeg vil hellere bare ligge i sofaen og putte den, fordi jeg er ked af det, eller et eller andet. Jeg tror, det her, det tager godt nok en sjov regning, men jeg tror godt, jeg kan købe på en hel rant, hvis det er. Okay, nå, men hej, og tak fordi du lige lytter med her. Jeg håber, du har haft en god weekend. Jeg håber, I har haft en god weekend.
Ja, jeg stopper mig selv der, hvis der er hvis der er spørgsmål til det, jeg lige ævlede om, så endelig spørg løs. Men jeg tænkte, det var slet ikke det, jeg ville i dag. Men så kom det lige op. Det er også det, jeg gør, og det skaber balance. Lige præcis. Det tænker jeg. Og det her, altså her, nu kommer jeg så hen til den her ideelle version af mig. Nu tænker jeg, okay, nu prøver jeg sådan at samle mig sammen og komme tilbage til det her med stilen. Altså, jeg har jo længe, som nu har jeg ævlet over det i flere omgange, men jeg har jo sådan bare fulgt mængden med hensyn til min egen stil, og ikke rigtig lyttet indad og sådan nogle ting. Men nu har jeg sådan ligesom fundet frem til, hvad er det for en person, jeg gerne vil være? Hvad er det for en kvinde, jeg gerne vil være? Og hvad er det, hun skal udstråle? Og hvad er det, altså, hvem er det, jeg skal træde ind i, for at ligesom kunne blive til hende, som jeg gerne vil være? Fordi jeg har en ideel version af mig. Altså, og det tror jeg, hvis jeg når lige præcis hende nu, så er der sikkert nogle andre ting, jeg vil søge frem til. Men det tror jeg, det er sådan det evige ved udvikling. Jeg tror, det er never ending. Og det tror jeg kun er en god ting, fordi det er dalt med en dejlig rejse. Men der, hvor jeg er nu, der har jeg en ideel version af mig. Og en af de ting, som jeg tror er allervigtigst, eller som tror er gældende for mange også, det er, at jeg vil gerne være selvsikker. Jeg vil gerne have confidence, du ved. Ligesom jeg nævnte før, jeg vil gerne være den der badass businesswoman. Og altså, jeg kan mærke allerede nu, det er sådan lidt sjovt at sige, fordi det er sådan lidt ikke. Men det er hende, jeg gerne vil træde ind i. Jeg vil gerne kunne stille mig op her foran kameraet, for eksempel, eller stille mig op for nogle mennesker og sige, jeg er forretningskvinde, og så udstråle, ligesom at det er det, jeg er. Åh, jeg har altså et eller andet i øjet, så beklager jeg lige sådan, piller mig i øjet. Ja. Så det er en af de ting, som jeg har fundet ud af, i forhold til, hvad min ideelle version er. Og jeg vil gerne lige dele nogle af mine ting, fordi at, altså, hvem hende her, hun er, altså, hun er enormt selvsikker. Fordi det er en af de ting, jeg aldrig har været. Jeg ved ikke, om jeg kan sige aldrig, men det er en af de ting, jeg ikke har været i mit liv. Det er selvsikker. Jeg har altid sådan gjort, hvad andre har sagt, og forsøgt at få andres bekræftelse og sådan nogle ting, om at jeg var okay, ikke? Og det bundede jo i, som jeg nævnte sidste video, at jeg ikke følte, jeg var god nok. Og det er jo så der, jeg gerne vil have. Jeg vil gerne føle mig god nok, og det bliver jeg nødt til at arbejde med indvendigt. Og shit, det er jo helt noget andet end selve stilen, men det skal nok komme til udtryk. Fordi når jeg får den, så tror jeg, uanset hvad jeg træder ind i, så kan jeg føle mig godt tilpas i det. Og jeg tror også, at når jeg begynder at føle mig godt tilpas og føle mig selvsikker og have den der selvsikkerhed og tro på mig selv, så kan jeg begynde ligesom at vælge det tøj, jeg gerne vil have på, fordi det føles rigtigt for mig. Nej, det er der stadigvæk. Nå. Ja, så hun er enormt selvsikker, og hun er sit autentiske jeg 100%. Så hvis jeg siger noget, som jeg gerne vil gøre, eller hvis jeg har en holdning, så står jeg 100% inden for den. Altså, det fejler stadigvæk, men det er jo igen, fordi jeg stadigvæk er lidt usikker. Men det skal vi lave om på, eller det vil sige, det skal jeg lave om på. Så har du fået det med fra mig. Det er lige min helt egen personlige historie her. Og hun står ved alt, hvad hun laver. Så det her, jeg sidder og laver nu, altså jeg synes, den her del af det her lille forløb, det er nok noget af det mest spændende i hele verden. Fordi jeg selv sidder og arbejder med det, men jeg håber da, at det kan inspirere bare en lille smule. Og hun udøver selvpleje som noget af det første, når hun står op. Altså, jeg er allerede nu begyndt på, ikke? Fordi jeg har kigget på det her, jeg har kigget indad. Hun er begyndt at stå tidligt op. Jeg er begyndt at stå op sådan mellem 5 og 6 om morgenen. Idealet er klokken 5, så jeg har en hulsmasse tid for mig selv om morgenen, til at bare stå op, stille og roligt, meditere lidt, proppe en masse makeup på hovedet, som du kan se. Jeg elsker at male mit ansigt. Jeg synes, det er rigtig, rigtig hyggeligt. Og jeg håber, jeg sådan kan lære meget mere. Og så når hun arbejder, så arbejder hun fokuseret. Ligesom nu. Nu kommer jeg så til at rante om ens krop og sådan nogle ting. Men hun arbejder fokuseret, når hun arbejder, sådan at hun ligesom kan være produktiv i den tid, hun skal arbejde. Så hun rent faktisk også har fritid. Det synes jeg er mega vigtigt. Og især efter jeg er blevet selvstændig. Hold nu op, hvor kan man godt sådan forglemme at tage fritid. Det er
Uha, det skal man altså lige huske en gang imellem. Og jeg bliver mindet om det af min mand. Så det har hun. Hun har fritid. Og det, som jeg også gerne vil have, det er at have ro i mit liv. Og det tror jeg også, der er rigtig mange af os andre. Jeg tror, der er rigtig mange andre, der også gerne vil have ro i deres liv. Jeg er begyndt at stå op med den intention om, at jeg vil være rolig i dag. Jeg vil have en rolig dag. Altså uanset hvor meget jeg skal lave, så vil jeg tage det med ro. Giver det mening? At jeg ligesom tager alt, ikke med et gran salt, det hedder det ikke, men jeg tager alt roligt. Jeg tror ikke, jeg kan sige det på en anden måde. Men at stå op og være, simpelthen bare være til med en intention om at være rolig og udstråle rolighed, fordi det synes jeg er så rart, siger jeg her og bevæger mig mega meget med armene. Så der er lidt vej endnu. Men jeg tror også, at det her det er en del af min personlighed. Det kan godt være, at jeg lige skal finde en eller anden balance i forhold til det. Ja, og det føles super godt at være hende selvfølgelig. Og så kan jeg så sige, så er der så det der med, at når man ligesom begynder at finde ind til sin stil, jeg tror ikke, at altså det, som jeg har gang i nu, og det, som jeg mener, at jeg prøver at få ud til jer, det er ikke, at nu skal vi finde den ene stil, som vi skal have resten af vores liv, indtil vi dør. Det er overhovedet ikke det, jeg mener. Men jeg tror, vi kan arbejde os hen imod at ligesom danne vores egen sådan smag og stil, og ligesom begynde at stå inden for det, som vi tager på og føler os godt i. Nu læste jeg også, altså nu kommer jeg til at tænke på den kommentar fra tidligere, med for eksempel, at du godt kunne lide feminin tøj, sådan nederdele og kjoler og sådan nogle ting, som sidder godt, og fedt, jeg kan også godt lide tøj, der sidder godt. Det må gerne sidde så godt i hele verden, at det halve kunne være nok. Og sådan det feminine, det tror jeg stille og roligt på et eller andet tidspunkt, ikke helt endnu, men snart tror jeg også, jeg kommer til at sådan træde lidt mere ind i det. Nu begynder jeg lige at tage den her stil, som jeg er ved at få til mig nu. Jeg har den nye bluse på, som jeg har syet, som jeg er blevet rigtig glad for. Jeg har taget billeder i dag, så de skal nok komme ned helt andet. Nå. Men jeg tror, at man skal ligesom finde ind til en eller anden stil nu. Og jeg tror, det er... Altså, hvordan fanden skal jeg forklare? Det er så nemt at bare lade sig følge med, ikke? Med folk, hvad andre mener, man skal have på, eller hvad medierne siger, man skal have på, eller hvordan man skal se ud, og så videre, og hvad der passer godt til den kropstype, og det hår, og alt muligt. Jeg tror, det er vigtigt, at man på et eller andet tidspunkt, og jeg er ikke sikker på, at det er de fleste, der gør det, men jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man kigger indad, og ligesom stiller sig de her spørgsmål, som jeg har forsøgt at stille her, og jeg tror sagtens, man kan komme på mange flere spørgsmål, og ligesom finde ind til kernen af, jamen, hvad er det, jeg gerne vil udstråle? Hvad er det, jeg er herinde, som gerne vil ud? Og når man først har gjort det den ene gang, så tror jeg, det bliver nemmere sådan for fremtiden, fordi at altså det handler jo ligesom lidt om at lære sig selv at kende, ikke? At man finder ud af, hvor man er i livet et eller andet sted, og også med hensyn til, hvad man arbejder med, hvis man for eksempel kravler rundt på gulvet eller et eller andet. Altså jeg tror sagtens, hvis du tog dig tid til at researche lidt, måske altså praktisk tøj, men prøv at selv lege med nogle detaljer og kig på Pinterest eller Google eller et eller andet for at finde detaljer til smarte løsninger, til lidt mere feminin tøj, man godt kunne kravle rundt i. Eventuelt nogle nederdels, hvad hedder det, buksenederdel, eller et eller andet. Jeg ved ikke, om jeg er på endnu 2 sekunder. Sådan, hvis jeg gør lige sådan der, så kan det være, at jeg kommer på igen. Der var lige lidt internet-netværksforbindelses halløj. Så måske lyser det. Så er jeg på igen, tror jeg. Ja, der var lige lidt hak i internetforbindelsen, tror jeg. Nu er jeg hoppet på mobilnettet. Men med hensyn til ligesom at være i der, hvor man er. Altså, vi har jo vores arbejde og sådan nogle ting, og nogen har mere fysisk arbejde end andre. Jeg tror sagtens, man kan inkorporere de dele, de detaljer og de ting, som man rigtig godt kan lide. Og for eksempel, hvis du gerne vil have noget mere feminin på,
når du har et meget fysisk og krævende arbejde med at kravle rundt på gulvet, for eksempel. Altså, så find de detaljer, der gør dig virkelig glad inden for den her feminine stilart, kan man vel godt kalde det. Og så prøv at inkorporere dem i dit tøj på en eller anden måde. Eventuelt, altså find løsninger på om man kan lave nogle knee pads eller et eller andet. Altså, hvis du kravler rundt på alle fire. Nu forestiller jeg mig sådan, at der bliver kravlet rundt på gulvet på alle fire. Altså, find nogle løsninger til, hvordan man ligesom kan beskytte knæene, hvis du har fine bukser på eller et eller andet. Eller, altså, jeg kan ikke lige komme på noget sådan lige med det samme. Men jeg tror sagtens, at man kan inkorporere den stil, man har lyst til at have, uanset hvor det er. Om det så er at tage et lyserødt pandebånd på, altså nu er det bare en idé fuldstændig ud af hjernemassen. Hold nu op, hvor jeg kan snakke. Nå, man simpelthen bare finde ud af de ting, som ligesom man kan inkorporere. Og det var også lidt en af de sidste spørgsmål, jeg har på de her ark, som jeg har lavet. Hej Henriette. En af de sidste ting, de sidste spørgsmål på de her ark, som jeg har lavet her til i fredags. Og det er, hvad er det for nogle detaljer, der ligesom er i det tøj? Nu kommer jeg tilbage til tøjet. Nu har jeg næsten snakket om alt andet end tøj. Hvad er det for nogle detaljer, der er i det tøj, som den ideelle version af dig går i, som du virkelig godt kan lide, og som kan måske puttes på som detaljer i noget tøj, du allerede har? Altså, jeg kan mærke, jeg elsker for eksempel, jeg elsker sådan nogle store smykker, de må gerne være lidt specielle og sådan nogle ting. Den er næsten for lille, den her, det sagde jeg vist også om mit hjerte, jeg havde. Men, altså, jeg overvejer også lidt at måske bare sådan inkorporere det i tøjet og brodere med perler, sådan at man nærmest havde en permanent perlekæde. Altså, det kunne godt være sådan noget i den stil. Så vil den her ikke sådan flappe rundt, eller et eller andet. Man kan sådan bringe kreativitet på mange måder, ikke? Og hvis det er sådan at bringe mere feminint og let og sart tøj, kan man jo godt kalde det, ind i en meget praktisk hverdag. Altså, så find de detaljer, der ligesom ikke er i vejen, men jeg tror sagtens, man kan inkorporere det. Ja, okay. Det var lidt om mine tanker bag de ting, som vi har skrevet om her. Og så er der en ting, som jeg vil gøre for ligesom at træde lidt mere ind i den her meget selvsikre kvinde, som jeg gerne vil være, det er at putte neglelak på i dag. Fordi at jeg har taget mit neglelak af i går, fordi det var ved at blive flaky, og det synes jeg bare ikke. Det er en selvsikker businesskvinde, hun har styr på sin neglelak. Så hun tager neglelak på i dag. Og så er der en ting, som jeg også glæder mig til næste gang. Nu skal vi snart til at designe og sådan nogle ting. Og jeg håber, altså i dag, nu har det jo bare været sådan lidt random, hvad jeg tænkte. Og hvis I har brug for noget guidance, eller noget, hvis I har lyst til at dele et eller andet, endelig skriv i kommentarfeltet, hvis det er. Men en af de ting, som jeg tænker kunne være rigtig, rigtig fine at tage med. Nu kan jeg faktisk ikke huske, hvor jeg har det fra, men jeg mener, det er en eller anden berømt designer, som plejede at skrive små, hvad hedder det, bekræftelser, hvad er det, de hedder, affirmations, eller sådan positive ord, og sådan sy dem ind i oplægninger og sådan nogle ting, og det synes jeg bare er så fin en idé, og det er lidt, det glæder jeg mig til at prøve, fordi, og jeg overvejer lidt, om jeg skulle gøre det, nu har jeg jo så syet den her færdig, men ligesom, det er faktisk en detalje, jeg godt kunne tænke mig at have med, for ligesom at lægge sådan rigtige intentioner ind i det tøj, som jeg kommer til at gå med. Og det kan for eksempel være sådan noget med, at jeg fortjener at blive elsket. Jeg fortjener at elske mig selv, og jeg fortjener at have det godt og føle mig selvsikker. Sådan noget i den stil, ikke? Og det kan jo også være sådan nogle ting, man kan sige til sig selv, hvis det er, at man ligesom mangler et eller andet boost til at begynde at træde ind i den her. Hvis I har det ligesom mig, har lyst til at begynde at træde ind i den her lidt mere selvsikre version af jer selv. Altså, det er jo, jeg kan jo kun tale for mig selv. Jeg ved ikke, hvor I er. Det kan være, at I er sådan superwomans og sådan nogle ting, og det tvivler jeg ikke på. Men jeg kan jo kun tale ud fra mine egne erfaringer. Og mine egne erfaringer er, at jeg har været ret usikker.
Og så tænker jeg, at det er så derfor, jeg arbejder meget med det her selvudvikling, for ligesom at komme træde ind i den her kvinde, der er fuld af selvsikkerhed. Og jeg tror, jeg vil bruge alle de midler, jeg kan bruge for ligesom at træde endnu mere ind i hende. Og der tror jeg simpelthen, at sy sådan nogle små ord ind i tøjet, om det så er skrevet med en tekstilpen på en lille strimmel, der kommer med i oplægningen, eller om jeg har malet det, eller om det sådan er om på vrangsiden, eller et eller andet. Det finder vi ud af, men jeg tænker, det kunne være en rigtig god måde også ligesom at manifestere det endnu mere på en eller anden måde. Ja, det var lige en masse ævl fra mig. Har I nogle spørgsmål, så må jeg gerne sige til. Og jeg er egentlig også, jeg glæder mig til at høre, hvad I synes om alt det her. Jeg synes, det er rigtig spændende. Og jeg glæder mig rigtig meget til næste gang, der skal vi til at designe. Og så bliver det jo meget mere praktisk end alt det her hulibulle. Så der kan det godt være, at kamera og vinklen er anderledes. Så har vi nok et bord og et andet kamera. Så kan jeg lige sidde og komme med der til, hvad jeg vil lave. Og give jer nogle værktøjer til, hvordan I også kan designe. Ja. Alrighty. Hvis der ikke er nogen spørgsmål, så tror jeg, at det er ved at være det for i dag. Der er så den der lille tidsforskel fra, at jeg siger noget rigtigt, eller i virkeligheden, til at det kommer igennem internettet og rummet og ud til jer og alt muligt. Yes, okay. Men jeg håber, I har lyst til, at I nyder det her bare en lille smule. Jeg synes, det er ret spændende, og du er meget inspirerende. Tak, Birgitte. Tak skal du have. Altså, jeg kan godt mærke, det er noget helt nyt, det her. Jeg er vant til at undervise meget konkret. Det er sådan og sådan, man gør det her, og det er sådan og sådan, man kan sy og konstruere og sådan noget, så det er lidt nyt territorie for mig, det her, at tale så meget indenfra. Men jeg synes, det er rigtig spændende. Og tak. Og tak for din kommentar, Birgitte. Det gjorde mig faktisk rigtig glad. Yes. Okay. Men så vil jeg vende tilbage med lidt mere konkrete værktøjer næste. Det vil sige på fredag. Jeg har lyst til at sige næste uge, men det er jo i den her uge. Men det er fordi, ja, vi tager dem jo om fredagen. På fredag, der skal vi i gang med design. Jeg kommer med nogle værktøjer, jeg får lavet endnu en side. Og de her to videoer, jeg har filmet her nu her, og i fredags, de kommer på hjemmesiden. Jeg vil uploade dem til YouTube. Og så kommer jeg med nye ting på fredag, og så hopper jeg på fredag klokken 1. Og så er vi i gang igen med noget mere praktisk, og der skal jeg nok få ævlet meget mere om alt det her, hvad jeg tænker skal i detaljer og sådan noget. Det bliver rigtig spændende. Det glæder jeg mig til. Så jeg håber, I har lyst til at kigge lidt indad og kigge lidt på jeres tanker om, hvem jeres ideelle version er og sådan noget. Jeg er vildt nysgerrig for at høre mere om, hvem I er. Okay, nu stopper jeg for nu, og så vil jeg bare ønske jer en rigtig, rigtig dejlig mandag, og tak fordi I kiggede med, og tak for kommentaren, det gjorde mig rigtig glad. Og så ses vi igen på fredag. Hej hej!